Hej, velkommen til. I dag vil jeg vise, hvordan man hækler det her pandebånd. Det er simpelthen så fint, og det er ovenikøbet meget nemt at lave. Du kan begynde selv, om du er helt nybegynder med at hækle, fordi jeg viser helt fra start og helt til slut, hvordan du gør det her. Du kan nemt justere til, hvis det er til et barn eller til en anden størrelse. Du laver bare flere eller færre luftmasker i starten. Bare mål det rundt om hovedet og finde ud af, hvad der passer. Så lad os begynde. Af garn, der har jeg brugt det her fra Alice, Superlana Midi hedder det, og du kan se informationen lige her. Jeg har købt det i en lille lokal butik i Lunderskov, men du kan også købe det på deres hjemmeside strikkegarn.eu. Jeg skriver selvfølgelig ned i beskrivelsen, hvor meget garn du skal bruge, og jeg lægger også et link til, hvor du kan købe garnet. Af hæklenål har jeg brugt en 5 mm størrelse, og så har jeg brugt en saks og en stoppenål. Til at begynde med, der laver vi en lykkeknude. Lav en lykke og tag den lange ende af garnet om bag ved lykken. Så tager du fat i midten med din nål og trækker. Så begynder vi med vores række af luftmasker. Så vi slår garnet om nålen og trækker igennem. Slå garnet om nålen og træk igennem. Og sådan fortsætter vi indtil den her række, den måler rundt om vores hoved. Den skal pas lidt løst, fordi der skal stadigvæk være plads til at lave samlingen, men du fortsætter altså indtil den passer rundt om dit hoved. Jeg laver 81 luftmasker i alt, og det passer rundt om mit hoved, som er ca. 52 cm i omkreds. Så fortsæt med at lave luftmasker hele vejen rundt. Når du så er færdig, så skal vi til at arbejde i halve stangmasker som kædemaske. Så vi springer over den første maske her og går ned i nummer 2 luftmaske fra nålen. Så slår vi garnet om nålen. Så dykker vi ned i den her anden maske fra nålen. Slår garnet om nålen. Og så trækker vi igennem den første, men vi trækker også igennem de sidste to. Så det er altså en variation af en halvstangmaske. Det er en halvstangmaske som kædemaske. Så vi slår garnet om nålen, går ind i vores næste maske, slår om, og så trækker vi igennem alt, hvad vi har på nålen. Altså alle tre lykker. Så først den første, og så de to næste. Jeg synes, det er svært at komme igennem alle tre på én gang, så jeg tager lige den første først, og så de næste to. Slå garnet om, dyk ned i din næste maske, slå garnet om, træk igennem alle tre lykker. Og det er altså en halv stangmaske, som bare bliver trukket igennem som kædemaske, så den bliver lidt kortere, eller ikke nær så høj som en halv stangmaske. Og du fortsætter med at lave den her maske hele vejen hen i enden. Slå om, dyk ned, slå om, træk igennem alle tre lykker. Hele vejen hen. Når du så er helt hen i enden, så har du 80 masker i alt, hvis du har slået 81 masker op, ligesom jeg har. For at vende arbejdet om, så skal vi have lavet en luftmaske. Så vi vil gøre, som i starten, med at slå garnet rundt om nålen og trække igennem lykken. Og så vender vi arbejdet om. Vi skal nu arbejde i samme slags maske igen. Vi springer over den første maske, og vi skal nu arbejde i halve stangmasker som kædemaske igen, men vi skal kun arbejde i bagerste maskeled. Så vi har altså vores to maskeled her, men vi skal kun arbejde i det bagerste af de her to maskeled. Så vi slår garnet om nålen som før, men så dykker vi kun ind i det bagerste af de to maskeled, som er lige der. Og så færdiggør vi masken præcis som før, så vi slår garnet om og trækker igennem alle tre lykker, vi har på nålen. Okay? Vi prøver igen. Slå garnet om nålen. Dyk ned i det bagerste maskeled af den næste maske. Slå garnet om nålen og træk igennem alle tre lykker på nålen. Så en halv stangmaske som kædemaske, men kun i det bagerste maskeled af hver maske.
Det er kompliceret, men det er til at finde ud af. Og det bliver så flot. Vi fortsætter hele vejen hen med at lave de her masker. Og det er altså det samme, du skal gøre hver eneste gang fra nu af. Det er den her række, vi gentager igen og igen. Der kommer ikke noget nyt fra nu af. Fortsæt med at lave halve stangmasker som kædemasker hele vejen hen, men kun i bagerste maskeled. Når du er hele vejen hen i enden, så ser det sådan her ud. Og du kan simpelthen, du kan se, hvor fint det er. Det er simpelthen så flot, det her mønster. Og garnet komplementerer det rigtig fint. Vi gør som før. Vi laver en luftmaske for at vende arbejdet om. Og vi begynder igen fra den anden maske fra nålen. Og så gentager vi den række, vi lige har lavet. Så vi slår garnet om nålen, dykker ned i bagerste maskeled, slår garnet om og trækker igennem alle tre løkker på nålen. Så der kommer ikke noget nyt. Vi fortsætter bare frem og tilbage med at lave den her slags maske. Frem og tilbage igen og igen. Husk, når du er helt hen i enden, så lav en luftmaske for at vende arbejdet om. Så vender du arbejdet, og så husker du at springe over den luftmaske, når du begynder den næste række. Og så gentager du bare processen igen og igen. Jeg har fortsat indtil jeg synes, at det er bredt nok for mig, og det er omkring 10 cm. Det kan jeg bedst lide, at mine pandebånd er. Der er nogen, der godt kan lide det bredere, og der er nogen, der godt kan lide det smallere, men så gør du bare det. Jeg har lavet 18 rækker total, og det giver mig 10 cm. Nu skal vi have syet det her pandebånd sammen, så vi laver lige en lang hale med det her garn, klipper det, og så trækker vi det igennem løkken. Hvis vi da ellers kunne. Sådan. Så finder vi vores stoppenål. Sådan. Og så folder vi vores pandebånd på midten. Og så skal vi altså til at lave det her twist her. Så vi laver sådan, at de ligesom krabber ind i hinanden på den her måde. Og sørg for, at det kommer helt ind i enden af de her huller eller lommer her. Så alle fire lag kommer til at ligge fuldstændig lige oven på hinanden. Så får det mest rigtig godt ind. Der er en anden metode, hvor de ikke skal hele vejen ind, men ved den her metode, der skal de altså hele vejen ind og røre ind i enden. Så du har alle fire lag lige oven på hinanden. Når vi så syr det sammen, så skal vi sørge for, at nålen kommer til at ramme alle fire lag. Så du propper igennem, og så sørger du for at få lidt af alle fire lag med. Så trækker vi, og så syr vi igen. Og sådan syr vi altså bare frem og tilbage. Og her er det bedre at sy for meget end sy for lidt, fordi jo mere du syr, jo mere jævnt bliver det. Og det kommer ikke til at trække i nogen tråde, eller gå op, eller noget som helst. Du skal huske, at det skal også kunne tåle at blive vasket. Så du syr bare. Giv den gas med nålen. Bare frem og tilbage. Jeg syr ikke kun én gang hen, jeg syr to gange. Så jeg syr hele vejen hen her. Og så syr jeg altså én gang mere hele vejen tilbage. Fordi jeg gerne vil være sikker på, at vi har fået alle fire lag ordentligt. Og nu kan du se, det er ved at være rigtig, rigtig godt samlet her. Når vi så er hele vejen her i enden, så skal vi have hæftet garnet. Og det gør jeg ved at binde en tunnel af masker og køre igennem den. Og så kører jeg tilbage igennem den samme tunnel. Og igen af samme tunnel tilbage igen. Sådan. Og så er vi sådan set færdige. Vi kan klippe vores garn, og så kan vi se den her magiske samling her. Det er simpelthen så fint. Hov, det er vist noget, jeg har glemt at hæfte.
Det lader vi ligesom om ikke skete. Sådan. Prøver vi der, så var der ikke nogen, der så den. Og som sagt, så kan du altså nemt justere til børnestørrelse. Du laver den bare lidt kortere i starten, og så laver du bare ikke så mange rækker, så den ikke er lige så bred som vokselstørrelsen. Men den er simpelthen så fin til alle, den her. Jeg håber, det var til at følge med. Du må meget gerne gå ind og synes godt om min kanal, og du må også meget gerne gå ind og følge mig. Jeg håber, vi ses igen snart. Hej hej!